Kan du gætte, hvem det er? Det er nemlig rigtigt. Det er Thomas Bigum. Velkommen til Gæt og Grimasser. Du har vundet en billet til Social Media Days i næste uge, den 22. og 23. oktober i København. Der er lige det catch, at du selv skal betale for din billet, men jeg synes bare, du skal fokusere på at være glad for, at du har vundet. Jeg hedder David Lorentzen. Jeg er en af de 7 oplægsholdere, der kommer og skal tale på konferencen, eller seminaret, som det jo også bliver kaldt. Og jeg skal tale om Facebook-annoncering. Det vil sige Facebook-annoncering, det vil også sige nu Instagram-annoncering, der er blevet åbnet op her for et par uger siden på de fleste Facebook-annonce-konti. Jeg har faktisk også tænkt mig lige at nævne lidt om Twitter-annoncering, og det har jeg fordi, at både Facebook-annoncering og i sagens natur også Instagram, som jo kører på samme platform som Facebook, men så Twitter-annoncering også, det ligner faktisk hinanden ret meget. Den tilgang, som jeg og mange andre har prædiket, at man skal have til Facebook-annoncering, det begynder vi efterhånden at kunne sige, er en strategi, man skal bruge i social media-annoncering generelt. Og den strategi, den handler om det, som jeg har sagt så utrolig mange gange, både på konferencer og andre steder, men også kommer til at sige næste uge på Social Media Days, det handler om data. Det handler om at have styr på sine data, det handler om at få samlet de der målgrupper fra sit website, det handler om at få samlet de her e-mailadresser, det handler om at have nogle gode landing pages, det handler i det hele taget om at arbejde med den her cirkel, hvor man skal holde sine kunder inde i, eller salgstrakten, frem for at blive ved med at skubbe alle mulige budskaber ud til højre og venstre, og så bare kigge på tallene, og om man får en god konverteringsrate og klikpriser osv. Der skal ligesom lidt mere til, hvis man vil gøre det ordentligt. Det er en kæphest, jeg har reddet rigtig mange gange. Jeg kommer altså også til at gøre det lidt i næste uge. Men du får også nogle helt konkrete ting med, og du får blandt andet noget ret revolutionerende, hvis man kender mig, og hvis man kender lige lidt af de ting, jeg har gået og sagt de sidste par år. Du får faktisk mig, som for første gang helt officielt vil gå ud og sige, at Facebooks boost-knap faktisk ikke er så dårlig som sit rygte. Et rygte, jeg i hvert fald har været med til at gøre mit til at udbrede. Så der kommer lidt nyt der. Jeg kommer ikke til at sige meget mere om det. Du må møde op i næste uge og høre. Men jeg kunne også godt tænke mig, frem for at kun fortælle om, hvad jeg skal sige på den ene time, jeg har til, eller er det kun 45 minutter, det er jeg faktisk ikke engang klar over. Men i hvert fald, jeg vil gerne slå et slag for, at når du kommer til Social Media Days, så får du ikke alene mig, for også de andre oplægsholdere, og for mit vedkommende får du mig ikke kun den dag, eller den time, jeg står og taler. Du får mig også hele den 23. Jeg kommer desværre ikke den 22. hele dagen, men jeg er der til middagen den 22. Og jeg vil virkelig lægge mig i selen for at sikre, at det ikke bare er en 1-times oplæg, du får, men du får en mulighed for at stille nogle spørgsmål. Og jeg kan lige så godt advare dig nu om, du får også mulighed for at stille helt konkrete spørgsmål, tag cases med, vis mig tal, beskriv kampagner, du gerne vil lave, beskriv kampagner, der er gået galt, få mit sparring og input til det, fordi det er i virkeligheden det, som det her drejer sig om, Social Media Days, om alt det, du får mellem oplæggene. Og det virker jo kun, hvis der er nogen mellem oplæggene, der rent faktisk gerne vil dele ud af deres viden. Det kan jeg rigtig godt, eller det kan jeg love dig, at det vil jeg rigtig gerne. Så benyt dig af det, og lad os ses den 22. og 23. til et par rigtig hyggelige dage, hvor du forhåbentlig går derfra virkelig meget klogere, end da du kom. Vi ses!